Jeg cykler. Cykler, mand? Du holder jo helt stille. Det er da også bare, fordi jeg ikke kan få den i gang. Du er da også en klovn. Du skal selvfølgelig træde på pedalerne. Det ved jeg da godt. Så kom da i gang. Det er bare det, mine ben er for små til at nå pedalerne. Skal jeg hjælpe dig? Tak. Sig mig da ikke klar over, at det her det er et privat område. Undskyld.